Hej. Der er rigtig mange af jer, der har stillet mig nogle spørgsmål i forbindelse med pleje af skindtøj. Hvordan I skal forholde jer til, at hvis lynlåsen er lang, og ærmerne er for lange til jer, eller det kan også være, at jeres læderbukser de laver knæ eller albuer i jakkerne og sådan noget. Nu er det jo så en helt ny skindjakke, jeg har lavet, så derfor får man ikke de problemer lige nu i forhold til strygning, men jeg skal nok vise jer det i en anden film. Men i dag så er der det med den her skindjakke, som en del af jer allerede har købt, men der er også nogle af jer, der har købt den, hvor I siger, at den er for lang i ærmerne til mig, fordi at jeg er 1,65 høj, og derfor er den for lang, og det er alt. Men der er det, jeg siger, at det her det er verdens nemmeste jakke selv at regulere i ærmerne. Og det vil jeg lige vise, at det eneste, I egentlig skal bruge, det er jeres jakke. Og så noget dobbeltklæbende tape. Og i de her coronatider, så har jeg desværre ikke kunne gå ud og købe det rigtigt. Men det er sådan en tæppetape, som er i den der, hvor den er gul, men den er bredere. Og det vil sige, at selve tapen er den der lidt tykke. Den her er lidt for tynd, så den vil bare klistre ind, og det vil jeg helst ikke have, I gør. Så derfor så viser jeg det ikke helt rigtigt. Der er heller ikke nogen grund til, for det er min jakke, jeg gider heller ikke have den ødelagt. Men det er simpelthen sådan en af de der gule ruller. I kender dem godt alle sammen, som man bruger til alt muligt. Ikke gaffeltape, det er dobbeltklæbende tape, som bruges til tæpper. Nå, men det I gør, det er, at I tager simpelthen jeres jakke på. Som jeg gør her. Sådan. Og så ser I her. Så kan man se, at den her jakke, den passer jo mig i ærmerne. Så der skal ikke gøres noget. Men hvis du nu havde det sådan, at den hang hernede, og du gerne ville have gjort det, du gør, det er, at du lyner simpelthen den her op. Kan I se, så laver den sådan et, ligesom sådan et lille læg, eller et gab, og et lille gab. Så vender du, så vender du simpelthen bare skinnet indad, hele vejen rundt. Og så gør du den glat, der hvor den er. Så kører du lige din hånd indvendigt. Og så kan du se, så kan du simpelthen få den til at regulere. I princippet kunne du jo godt bare bruge den sådan her. Men det er jo irriterende, fordi hver eneste gang, du så skal tage den på og af, så skal du måske til at gentage det her. Så vi vil jo godt have festnet det her. Og det er I simpelthen bare gør nu. Og I er færdige. Om et minut, så er I færdige. Så tager I simpelthen jakken af igen. Lidt forsigtigt, så holder I den. Så her, hvor I har den nu, kunne I godt vælge at bare helt dovent og vende den om og så hæfte den på. Men jeg synes lidt, at jeg vil vise, hvordan man gør det, hvis man skal være en lille smule mere ordentlig. Vender I simpelthen, holder fast, så vender I den indad. Og så kan I se. Så er det også muligt at se, hvad det her lille læg, det gør. I kan godt se, at den udvider sig så meget, når den er heroppe, fordi ens håndled er jo smallere end ens arm heroppe. Så derfor er det faktisk en genial måde at lige lave sådan en udvidelse og en slis, så det bliver helt korrekt at se på og rigtig pænt. I kan vælge at lige bare stikke den et par steder, hvor I bare stikker der og der, og der og der. I princippet er det nok, men hvis I ikke gider ud i det der med sytråd og synål og sådan noget, det gider jeg vel ikke selv, så er det, I tager jeres tape, og så hiver I simpelthen bare sådan et stykke af, eller sådan der. Nu gør jeg det så ikke, fordi jeg har brug for længden. Men I sætter det simpelthen bare på ned i de her kanter. Og I kan gøre det af fire steder. Og det burde være nok. På den måde så har I stadigvæk, når man så vender rundt igen, så har I stadigvæk udnyttet, eller har I stadigvæk lynlåsen. Og I har lynlåshængeren, som I gerne vil have. Og I har stadigvæk hele funktionen. Fordi når den er hæftet, så kan I jo sagtens stadigvæk lyne den op, som I kan se. Og den giver sig efter det. Så det er måden at korte sine egne ærmer på cirka 2 minutter. Held og lykke!